Hej og velkommen til GhostHunter.dk. I den her video skal vi kigge lidt på, hvordan du kan få dit eget EMF-meter til at måle EMF-felter med. Hvis du har set vores undersøgelse, så ved du, at vi bruger de her K2-meter til at lave vores målinger med. Men hvis du er helt ny inden for GhostHunt, så er det ikke sikkert, at du har mellem 500 og 1000 kroner til at smide ud til sådan et instrument. Men der findes et rigtig godt og billigt alternativ, og det er din mobiltelefon. Til din mobiltelefon kan du downloade en app, der hedder EMF-meter. Når den er installeret, ser den sådan her ud. Og den skulle angiveligt kunne måle et EMF-felt. Vi kan foretage en lille test på det. Jeg har her vores kontor og magnet i den anden hånd. Og når jeg fører den ind bagved, så kan vi både se og høre, at der er et magnetfelt rundt om den. Vi kan nu prøve at tage telefonen her. Og så sætte magneten ind bagved. Eller foran for den sags skyld. Og som I kan se, så laver den et udslag. Og dermed kan vi konkludere, at appen rent faktisk virker og kan måle et EMF-felt. Men hvis det er noget, du vil ud i med, den lidt mere professionelle del, så vil jeg helt klart anbefale dig at gå ud og investere i et ordentligt måleinstrument, så du er sikker på, at dine målinger er helt korrekte hver gang. En anden ulempe er selvfølgelig på de her kære apps på telefonerne. Når de er gratis, så er de også fyldt med reklame, og du vil derfor blive spurgt, om du vil installere en ekstra app, eller om du synes godt om, eller et eller andet i den stil. Men igen, det er et billigt og gratis alternativ, i hvert fald til at komme i gang, for at se om du eventuelt får gang i noget kommunikation.